Vi har fået en hel dags morskab ud af noget så simpelt som en stor papkasse. Vi kan sikkert finde masser af ting at lave i en elevator. Vi kan lege med leg og lege, jorden er giftig. Vi kan strikke ulden tøj med et flot farve piftig. Vi kan lave skuespil, en musical eller drama. Vi kan skrive alting ned og øve os på komma. Jonglere med sko og lave en makra med bænke. Vi kan lege sten, saks og papir og lægge sminke. Vi kan tjekke tænderne, om man har brug for at bøjle. Nu muligheden dukker op, så kan vi ikke sige stop. Vi kan animere, meditere, registrere en bil med mere, kalkulere, rulle her. Kan se, vi har så mange idéer. Flipper, flop, tipper, top. Et stræk, det gør jo altid godt. Nu muligheden dukker op, så kan vi ikke sige stop. Så kan vi ikke sige stop. Så kan vi ikke sige stop. Stop!